Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne sko fra Rieger. Jeg har fat i en rigtig sød ballerinetype, lavet helt lyst skin, og det er lavet med præfereringer i siden, så der er små huller både på ydersiden og indersiden, så det giver altså god luft på foden. Kanten rundt her er dejlig blød, så den ikke strammer for meget, men alligevel har et godt hold på foden. God fast hælkilde, skindæksåler indeni, der er dejlig blød, og så har den de her utrolig lette såler, som også er stødeabsorberende og meget fleksible. Har lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.